Nu er de ved at være umattet. Det stopper mig ikke. Det er ellers godt tv. Det ser jeg. Altså. Ikke man ved den kan lave. Nå, lille. Nej. Ja. Og lugt til pøller. Nej, nej. Hun har i hvert fald noget med energi, end han har det. Men i den alder, der har Sharken har noget energi. Jeg kan ikke engang se, at det er en Golden Retriever, eller er det en ja, hvad er det nu, hedder? Labrador? Golden Retriever, er det ikke sådan? Ja. Gylden retriver. Det ligner hinanden så meget, synes jeg. Så. Giver den ikke mere. Færdig. Ej, nej. Du bliver her. Kom ind til Pelle. Hvad er det, der er så interessant? Og så giver den en lille. Jeg tror, den har så meget energi, altså. Jeg bliver ved. Han gider ikke. Nej. Du fik den lige lille nap der. Nu har den ikke energi til det andet, det er i hvert fald. Tror du ikke? Jeg kan den ikke huske, den hænger fast. Altså sidst, der hang det jo fast i en halv time, Shark. Det var jo ikke særlig behageligt. Over marken, ja. Det er normalt. Aktiv, ja, det ved jeg. Op til 3 kvarter, siger de nogle gange. Men de hyldte begge to, da de slap fri af hinanden. Ja, jeg tror, det er de to der. Ja. Ja.
bare ved. Nogle kvæler til. Så. Nu var det ikke længe, så giver han den. Ja. Så, færdig. Færdig herfra. Jeg vil altså også godt nok lige... Ja. Færdig. Jeg har vist den til den. Ja, det gjorde den. Men så ved jeg, hun også lige med det samme, at hun skal væk. Ja. Men det, hun underkaster sig godt nok, altså. Det prøver at bide benene, at du er fej. Ud af en af dem. Så. Hun vil bare lege det. Hun er så lazy. Leg med mig. Kom nu. Ja. Og så færdig. Han svag hund. Så. Nu giver den ikke mere. Det var altså ikke sagt. Nej. Hvad så, Pelle? Pelle Pølle. Nu er det danenavn. Ej, ikke hopper op. Slet ikke, når jeg ved, hvor din tunge er ved. Så, høj. Er du ved at være træt, gammel mand? Ah. Benny, sig til noget til hende. Han græler. De kan jo blive ved timevis, mand. Bliv her. Ej, Benny, nu vil jeg lige slippe væk fra hende. Så. Lad mig nu snus. Det er godt nok hurtigt til at forsvinde igen, når den lige viser tænder. Ja. Var der nu en knude der, eller det var? Ja, det er vist den lidt op. Nå. Det er hvor den sprang, og så ikke komme igennem det ene led der. Okay. I er altså klamme. Alligevel lidt sjov, hvis jeg Ja. selvom hun er Ja. selvom hun er gammel. Jamen, vi ser da, de kom her i forgårs, ikke? Der var han da helt vildt. Der var det sjovt. Men det er sjovt, at jeg bare kan lade hende spise hans mad. Ja. Så knurrer hun, når han vil lugte hende, mens hun spiser hans madskål. Ja, skal løbe tilbage og lukke lidt. Så. Det er lige indtil hun kommer til at tykke i den, så skal den nok hylde. Det er frivilligt. Nej, nej. Der hænger tungen godt nok ud af munden på den.
Det er koldt. Ja. Jeg skal også hjem, tror jeg. Skal du med en chak? Ja. Chak. Chak.